Velkommen til Fos nye sommerfilm. I dag skal det handle om bord. Jeg elsker bord. Jeg spiser bord til morgenmad. Mine tre favoritbord er træbordet med bordspids, forsinkerbordet og forskerbordet. Og nu skal jeg vise jer, hvordan jeg bruger dem. Det første bord, træbordet med bordspids, ser sådan her ud. Og som I kan se, til forskel fra et stålbord, som er helt buet, så har den altså den her spids, som gør det nemmere at bore helt præcist. Den primære grund til, at jeg er helt vild med lige præcis træbordet med bordspids, det er, at du kan bore ekstremt præcist. I kan se, den her blyant, den er helt multospidset. Når jeg laver et lille prik, hvor lige præcis mit hul skal være, den lille prik, jeg har lavet med blyanten, den kan jeg lige præcis ramme med min bordspids, så jeg borer lige præcis der, hvor jeg skal. Det næste bord er forsinkerbordet. Hvis du skal lave en pæn, lodret beklædning, hvor du gerne vil have forsinket skruerne, så hovedet ikke stikker ud, så bruger du forsinkerbordet. Og nu skal jeg vise, hvordan det virker. Hemmeligheden bag forsinkerbordet er, at du både har et bord med bordspids, og du har en forsinker. Her på den anden side, der sidder der to umbraconøgler, så du kan justere, hvor langt bordet skal være, altså hvor langt oppe forsinkerbordet sidder. Forsinkerbordet, det er en af mine favoritter. Bordet med det lidt mærkelige navn, forskerbordet. Bordet til, hvis du eksempelvis skal lave en skydedørskål og bruger den pænt i. Forskerbordet laver lækre huller. Forskerbordene kommer naturligvis i forskellige størrelser og består af to skær, nogle tænder hele vejen rundt, og så inde i midten har den en bordspids. Og nu skal jeg demonstrere det. Det var forskerbordet, og nu har du fået en gennemgang af mine tre favoritbord. Jeg håber, du kan bruge tipsene. Vi ses i få.